Glædelig jul, YouTube. Glædelig jul. Nu fik vi endelig skudt juleaften i gang. Men, der er ikke noget sådan hjemme på. Jeg vil ikke se, at jeg kan se her, hvor jeg er. Men, det var juleaften. Og jeg har faktisk næsten lige stoppet. Jeg har ikke fået morgenmand i den her video. Jeg har bare lige stået op og tænkt, jeg laver en video til jer i dag. Det var juleaften, det skal jo fejres juleaften. Så jeg vil lige ønske jer alle sammen glædelig jul. Alle sammen. Og ja, så kan jeg have tungt op her. Fordi jeg på nogle år siden, der lavede jeg den her på min efterskole. Vi skal lige have tændt de små fire adventslys, hvis vi kan det. Godmorgen. Jeg lavede den, skal jeg se. Der er i hvert fald sådan der. Sådan der. Hello. Helt over. Og det sidste. Fire små adventslys. Jeg har ikke adventskalenderen, det er den, der skal stå her i, men den har jeg ikke fået købt endnu. Jeg har fået en filmen julegave. Og jeg tænker faktisk... Men med mig i år var det ikke noget juletræ. Det var det sidste år, et plastik juletræ, men lidt julepynt. Og en lidt julegave, jeg kan huske det. Men sidste år af arbejdet, der fik jeg jo sådan en fedt her. Med køle, lys og højtaler, og det virker perfekt. I år har jeg fået noget helt andet. Nemlig sådan to her. Og de her, de to. Og de er desværre tomme lige nu. Fordi jeg har allerede pakket dem ud. Ja, jeg åbnede før den 24. Nogle får jeg jul 23. for at de kan være sammen med den anden ende af familien. Den 24. juleaften. Nogle får gør det først 25. Så ja, og der følger jo lige det kort med, hvor der står glædelig jul, rundt, eller glædelig rundt jul og godt nytår. What? Din gave er valgt med omhu. I firmaet gør vi vores bedste for at være miljøbevidst. Alle de steder, hvor det er praktisk muligt. Vi tror på, at selv den mindste indsats kan være med til at gøre en stor forskel. Altså, vi er med til at holde julene i gang ude på de forskellige steder. Fordi jeg er jo chauffør. Og hvis jeg ikke kommer ud og køre min tur, så er jeg ikke med til at gøre en stor forskel. Jeg giver min indsats til at gøre en stor forskel af at få julene til at køre rundt. Vores julegave til dig er valgt med tanke på fremtiden. Produktet er fremstillet i første klasse fødevaregodkendt. Rustfri stål, hvor du ikke skal bekymre dig om PPA, kemi eller homoforstyrrende stoffer, men blot kan spise og drikke med god samvittighed. Okay, det er en fin gave, men miljøvenlig ude på vejene. Ej, der er sgu noget, vi lige skal tegne, og det er altså selvfølgelig min vurdering. Denne termomadboks kan indeholde din mad varm i 8 timer og kold i 12 timer. Okay, nu prøver jeg lige hen gave et øjeblik. Min gave fra firmaet, det er det her. Simpelthen. Kan min mad være nede i det her i 8 timer? Denne termomadboks. Madboks! Det er en termokander! Jeg ved ikke, hvordan det er. Altså, som det står her med, nu har de fået en gave frem. Denne termomadboks kan holde din mad varm i 8 timer og kold i 12 timer. Madboksen koordinerer ikke hverken indeni eller udenpå. Brug den til din skyr, rød, pasta, vokretter, suppe, smoothies, det kan man måske lave i den. Smoothies, bowl, okay, eller salat, når du er på farten. Husk at varme maden helt op, til den er brandvarm. Helst til kogepunktet, før du fylder maden i termomadboksen. Det der reducerer også bakterier i maden, det er rigtig nok. Er det her madboks? Jeg heller kan det på en termokan, undskyld til det. Men nu kommer sådan noget andet der, det er en drikkeflaske, det er det vi skal have. Drikkepladsen har en termofix, der kan holde din
Rikke var varme i 12 timer og kold i 24 timer. Okay, hvorfor ikke bare skrive hele dagen, nu var det 24 timer? Hvorfor ikke bare skrive hele dagen? Hvis det er koldt, Rikke var der på lige 24 timer gange 24 timer gange 24 timer, det giver næsten selv. Nå. Men varme i 12 timer. Det skal man næsten udbruges til næste år. Perfekt på farten. Uanset om du har te, kaffe, limonade eller iskoldt vand i din flaske, da den ikke afgiver smag. Men I tænker nok, har I haft en chokoladejulekalender? Ja, jeg har haft to. En lille og en lidt større. Og den er fra Midtjysk Jernbane. Låg nummer 24 har jeg lige åbnet. Er her. Og har jeg noget drik? Nej. Har jeg ikke. Men jeg håber, I er klar til juleaften. Jeg ved, at den her video er måske lidt lang. Bare så længe, end jeg regner med. Men jeg bare ønsker alle en rigtig glædelig jul derude. Og husk nu. Gaverne. Høvs må ikke være store eller handlede. Men lad være med høje forventninger til noget. Jeg har lidt høje forventninger. Nej. Altså, lidt har jeg, men ikke for høje. Fordi det kan også bare være et ram, eller at man er sammen. Måske kan man kan ikke, måske ikke give et ram ordentligt. Som man plejer, eller danser rundt i juletræet, eller går i kirke. Det kan man på en måde godt. Men det vigtigste er bare, at være der og nyde selskabet, det er det vigtigste. Så hvis du sidder med andre, så er det her sidder med dig. Hvis du er ond mod dem, så er du lost. Så er det sagt. Så husk, opvær ordentligt. Stop, når man siger stop. Og det ikke. Ja. I finder selv ud af det. Glædelig jul. Og vi ses. Til nytår. Til nytårstale. Det kommer der. Glædelig jul.